Vi står lige nede på tankkrogen, og vi skal ud og svømme. Vi er ved at... Det er et af de sidste træningspas før challenge på søndag. Jeg tror et par kilometer. Jeg er ikke så god til at svømme, så jeg ser, hvor lang tid jeg gider. Jamen, jeg havde egentlig tilmeldt mig Challenge København den 1. januar, og så kom der så Challenge Aarhus. Så tænkte jeg, at det kunne være en god opvarmning til den store. Så det er jeg rigtig glad for, at lige få mulighed for at prøve det. Jamen, jeg synes egentlig, at jeg er i okay form. Eller jeg synes faktisk, at jeg er i kanonform. Jeg kan ikke lige forestille mig, hvad jeg ellers skulle have gjort mere. Så ja, jeg tror, det er fint. Det kan godt være en kold fornøjelse, men det er meget sjovt og spændende. Jeg så det på nettet, og så synes jeg, det lød interessant. Og tænkte, det kunne være en god udfordring. Så meldte jeg mig til.